Sted her ved bordet, lige ved skildpaddernes pool, bassin, dam, hvad vi skal kalde den, bag gitteret. Vi har alle sammen en kammerat lige. Jeg ser ikke noget erotisk i det. Det er mere sådan, som her er vi. Og det er der ikke nogen, der laver om på. Sådan skal det være. Så det er sådan. Tre kammerater ligger ved siden af hinanden. Jeg ved heller ikke, om de er samme køn, men de er ret